Smid det her ris. Nu bliver mine fingre fedtet igen, jo. Der er mange, der er strikt, små på madskole, to af dem. Min aftensmad, så skal vi have en engelsk. Folder til min engelsk. Så to danske de her. Det er det så video 15.455 del 2. Spiser min varme mad færdig og snakker mandag aften juli 2024. Så og det går, det er så 1, 2, 3, 6 videoer, så jeg skal klikke 300 gange nu. Så tror jeg bare, at vi skal komme i gang med det nu. Inden jeg lægger mig nu, så kan jeg lægge mig bagefter. Jeg tror, det er bedre lige at bruge 10 minutter mere. Så kan jeg lægge, så er jeg færdig, så kan jeg lægge resten af mere.